Okay, vi er Mie, Maria og Thea, og vi vil gerne bevise beviset for volumen af omdrejningslegemet. Og vi har en graf for F. Den er kontinueret på intervallet a til b. Og når vi drejer den graf for F 360 grader rundt om x-aksen, så får vi et omdrejningslegeme. Og volumen af det er integralet fra a til b af pi gange f af x i anden dx. Det vil vi gerne bevise. Og inden vi gør det, så skal vi så har vi lige lidt baggrundsviden om en cylinder, for vi kender formlen for volumen af en cylinder. Den er pi gange r i anden, som er radius, gange længden. Og hvis vi siger, at vi har en funktion f af x lige med en konstant, det vil sige bare en vandret linje. Hvis vi så drejer den her vandret linje rundt om x-aksen 360 grader, så får vi også f af x omdrejningslegeme, og det er så den her cylinder. Og hvis vi skal formulere den volumen for vores omdrejningslegeme ved brug af cylindervolumenformlen, så hedder det pi gange f af x, for det svarer til radiusen i anden, gange h, for det svarer til længden. Ja. Så vil vi også indføre en volumenfunktion med udgangspunkt i a. Og det den her volumenfunktion gør, er at til et hvilket som helst x-punkt, der beregner den volumen af omdrejningslegemet fra a til x. Ja. Okay, jeg kan det ikke alligevel. Hvis vi nu siger, at v af x er en stamfunktion til pi gange f af x i anden, ja, så vil det sige, at det bestemte integrale fra a til b af pi gange f af x i anden dx kan skrives som v af x i en differensklamme i intervallet a til b. Og det vil så være lig med v af b minus v af a, som vil være lig med v af b, i det at når vi tager v til a, det vil være lig med 0, fordi at vi beregner volumet fra punktet a til a, som er uendelig lille, og derfor sætter vi det til 0. Vi vil altså så vise, at v af x er en stamfunktion til pi gange f af x i anden ved at lave integrationsprøven. Vi indsætter nu to punkter, x0 og x0 plus h. Og inde mellem de punkter, der har vi et minimumspunkt og et maksimumspunkt, eller værdi, fordi at funktionen er kontinuer. Hvis vi nu forestiller os, at vi laver to cylindere ud fra de to værdier, minimumsværdien og maksimumsværdien, så inde mellem de to cylindere, så har vi vores omdrejningsvolumen. Ja. Hvis vi skulle skrive formlen for volumen af minimumscylinderen, så vil det hedde pi gange f af x minimum i anden gange h. Og hvis vi skulle skrive formlen for volumen af maksimumscylinderen, vil det hedde pi gange f af x maksimum gange h i anden. F af x maksimum i anden gange h. Og inde imellem de to cylindere, så har vi som sagt vores omdrejningsvolumen, som vil hedde v af x0 plus h, som er stykket fra volumen fra a til x0 plus h, minus v af x0, da det er stykket fra a til x0, trukket fra hinanden, som så giver vores omdrejningsvolumen. Nu dividerer vi med h, da h er et positivt tal,
så kommer det til at hedde pi gange f af x minimum i anden er mindre eller lig med v af x0 plus h minus v af x0 divideret med h er mindre eller lig med pi gange fx maksimum i anden. Nu skal vi se, hvad der sker, når når h går mod x0. Jo, i det første stykke, der har vi jo x minimum. Og når h går mod 0, så fordi at x minimum er klemt mellem punktet x0 plus h og x0, ja, så vil x minimum også gå mod x0. Derfor kommer det til at hedde pi gange f af x0 i anden. I andet led faktor. Nej, den er der. Den her? Ja. Der vil det også komme til at hedde pi gange f af x0 i anden. Af samme årsag, fordi at x maksimum er klemt inde mellem x0 og x0 plus h, og vil derfor også gå mod x0. Og til sidst har vi vores omdrejningsvolumen, som også vil gå mod pi gange f af x0 i anden, da den også er klemt inde mellem punkterne x0 og x0 plus h. Ja, og det var jo det, vi skulle bevise.